Ikke engang. Nej, goddag, at du har også det. Det var da dejligt. Nej, hold da lidt op. Er der ikke noget, der er dejligt mere? Ja, Men er I Elias fars søster? Altså Mortens fars søster. Og så er der den der lille twist ved det, at Mettes Nej, hun er jo... eksmand er Claus Lange. Hun er fyldt med energi og har det godt. Ja. Nå, undskyld. Nå, okay. Men du vil godt forklare egentlig det. Poul, vidste du det? Poul, vidste du det? Vidste du det? Vidste du det? Ja, vidste du det? Nej, jeg vidste det heller ikke. Hvad er det for noget? Hold nu op med det. Nej. Det var sgu da for mig. Nej, det var det. Nej, det var du. Ja, men... Nej. Ja, det er da sjovt. Og det kom Det er det hele over. Ja. Jeg fik jo også Så kommer vi ikke. Nej, så kommer I ikke. For en år siden, så har jeg jo haft konsulentarbejde indimellem. Nu er det så æblet ude. Det var bare kroner og øre. Det der var ret barsk for de der to kolleger. Det er næsten de Nej, jeg ved. Og så sagde jeg, hold kæft, vi skulle have syet til dengang. Men lige var den ene op, og så der var den her så Det er sjovt, der er så mange. Ja, det var sgu da ondt. Lang tid. Ja, der er ja, det må jeg sige. Hej Christian. Det var da dejligt, de kunne overraske det. så er det fint sted, du har fået. Ja. Undskyld. Den har du ikke. Nej, overhovedet ikke. Men altså, med Susanne er der jo altid så mange sjove ting. Nå, jamen, så hvordan skal vi mødes der, og jeg ved ikke hvad. Jeg har aldrig prøvet at holde sådan en førfødselsdag, eller man skal sige. Så er det vel også på tide, Charlotte. Ja, man skal prøve noget nyt hele tiden. Det er jo dejligt, at man har det. Ja. Nej, du det er sgu da for mig. Ja. Hvad har du? Hvordan har du fået fat i alle de mennesker? Ja, det har jeg da. Hvordan gør man det? Ja, det ved jeg ikke. Det er godt Facebook og opgå. Hvad hedder det nu? Det kan godt være, at jeg lige... Jeg tror måske lige, jeg siger det. Hørte du, den første reaktion var? Ned på hården. Ja, det er jo ligesom dit sted.
Hallo, mor? Ja. Hallo. Hallo. Jamen, jeg vil bare lige sådan hurtigt sige velkommen til jer alle sammen på vegne af min mor, hvis jeg lige må tage ordet et øjeblik. Og så sige tak til jer alle sammen, og hvad I alle sammen har bidraget med. Det har været fantastisk indtil videre, og det kan vi se på ordet derude, ikke? Og alle har bare bakket op og bidraget. Ja. Og du ville jo ikke holde fest, sagde du. Nej, når du blev 70. Men vi ved jo, at du er et festhærke, så sådan skulle det ikke lige være. Jo, og så hørte jeg også bare lige med til billedet, at da min mormor Ulla fyldte 70, så lavede du surprise-fest for hende. Og mig og min mormor Ulla var i biografen, og da vi kom hjem til hende på Fuglvangsvej i Esbjerg, så var hele huset fyldt af hendes venner og familie. Så nu tænkte jeg bare, at nu skulle du have hævnen for det. Og så ved jeg godt, at det ligger et vist pres på mine døtre, når jeg bliver 70, ikke? Nå, men godt Jens. Nå, men jo, og så vil jeg bare lige sige tak til Paul, min ven Paul, som jeg jo ikke bare min ven, altså min, hvad kan man sige, vi er blevet familie. Vi har siddet 2 år sammen på et tømme. Så det går ikke ubemærket her. Og det er Paul, der bor herude. Jeg synes, vi skal give Paul. Ja. Jo, og så vil jeg bare sige, altså, nu er der jo forsøgt herinde for at drikke hvad man vil. Og hvad hedder nu? Sejlklubben her er sådan åben for alle, så det er bare, folk kommer og går, også dem, der bor herude jo selvfølgelig. Og også bare kan være med og sidde ved bordene og sådan, det er meget åbent. Altså, og de bor her jo, så det er jo deres sted, vi har fået lov at låne, ikke? Så det er sådan, det fungerer. Og så kommer der musik lidt senere, ikke? Nej, inden. Jo, det må de godt, sådan er vi, det må de gerne. Ja. Ja, så kommer der musik senere. Nødt til at sætte en leve på Christianshavn. Ja, det er det. Nå, men jamen så Nora, stort tillykke med din fødselsdag. Vi tager det på forskud. Det er først den 3. juli, men nu, vi tager det nu. Ej, hvor er det var så fantastisk. Ja. Og jeg havde faktisk købt en kjole til dig, fordi jeg vidste ikke, om du havde kjole på. Det er heller ikke. Og så var der Marie Jensen. Hun kunne alligevel ikke komme, og hun sagde til mig, hvad hvis din mor kommer med cowboybukser? Så føler hun sig jo simpelthen så dårligt tilpas. Ja. Så jeg tænkte, så må jeg hellere købe en kjole til dig. Så kunne du skifte, hvis du nu havde cowboybukser på. Altså. Nej, hold da helt op. Det kan du også sige noget. Skal jeg sige Det ved jeg ikke, hvis du vil. Ja. Eller også kan du. Ja, det kan også. Ellers kan du gøre det. Ja, hvis du vil. Ja. Måske den er for stor. Men altså, det var bare i nødstilfælde, men nu har du kjole på. Så, ja. Den er flot, Susanne. Ja. Hvor er det vildt, det her. Ja, det er meget. Men skal vi ikke bare... Jo, så vil jeg bare lige bede en ting. Der er ikke bordkort, men kan man ikke prøve at blande sig lidt med hinanden? Kan det ikke være meget hyggeligt at prøve at gøre det? Når vi sidder over ved bordene, prøv at blande jer lidt. Det er godt. Det kom lige ind. Og for at forklare hende, at det gør vi også, da vi dør, eller sådan. Det er fuldstændig sådan, ja, jeg har ikke tænkt på det hverken før eller siden. Det var sådan lige pludselig, bang, det var det første, der kom ind. Er det ikke sjovt? Ja. Der var du også lige. Jeg må videre ikke at stå ind
siger, hun er altid Nu må man godt. Lad det der med sand, eller? Fordi den er lidt som en krop. Så det var meget. Den har jeg nok.
vidunderligt.